Camilla Borg Christensen er andenårselev i borgerservice hos Viborg Kommune. Borgerservice til Camilla. Hvad synes Camilla har været det bedste ved uddannelsen? Jamen det bedste synes jeg har været det der med, at man netop får lov til at have så meget medindflydelse, som man har. Hvis der er noget, man er utilfreds med, jamen, så kan man sige det, og så bliver der taget hånd om det. Jeg arbejder 37 timer, ligesom alle de andre gør her, og jeg har helt frie hænder til at planlægge min arbejdstid, ligesom jeg gerne vil have, den skal være. Som elev kan man blive udstationeret til andre kommuner. Noget Camilla har benyttet sig af hos Kolding Kommune. Det var rigtig, rigtig godt. Jeg var glad for at være der. Det var søde mennesker, og jeg fik lov at prøve nogle ting, som jeg ikke ville prøve her, fordi jeg var i en afdeling, som jeg ikke kommer til at være i min levetid her. Det handler om at gribe mulighederne som elev. Man kan jo selv være med til at sammensætte sin uddannelse, og har man nogle ønsker til et eller andet, jamen, så kan man jo prøve at spørge, og hvis man så er heldig at få lov til det, man gerne vil, jamen, så er det jo sådan set bare en ting mere, man kan putte i sin rygsæk, når man er færdig.